Vil du have rå, uspoleret natur, højt til loftet og bylivet inden for rækkevidde? Så har vi 61 gode grunde til at bygge i Vesterhavsparken, og priserne starter ved kun 175.000. Der er ingen bogpælspligt, og der er åbent hus med åbne vidder lørdag fra 11 til 14. Se mere på vesterhavspark.dk.